I den her video skal vi lave vafler og pandekager, hvor vi laver dejen i blenderen. Vi skal bruge de her ingredienser, så det er ret simpelt. Vi starter med mandelmælk. Du kan også bruge andre plantemælk eller almindelig mælk. Så tilsætter vi modne bananer. Gerne når de er en lille smule brune ude på skallen, fordi så er de rigtig søde. Tilsætter jeg lidt bagepulver, lidt vaniljesukker eller vaniljepulver, afhængig af hvor sødt du vil have det. Så tilsætter jeg havregryn, og så starter vi lige med at blende det. Og så tilsætter vi mel. Dejen, den må gerne stå og trække lidt, inden du laver pandekerner og vafler.